Hej, mit navn er Tina Kåre, og i dag så vil jeg gerne inspirere dig til, hvordan du kan lave den forandring i livet, som du går og drømmer om. Jeg vil gerne give dig mine tre bedste bud på, hvad det er, du skal tage med ind i dit arbejde med den forandring, som giver dig den bedste mulighed for at komme helt i mål med det. Så velkommen til. Og mine tre bedste bud på, hvad det er, du skal tage med ind i arbejdet med din forandring, det er først og fremmest, formulere dit mål, din forandring positivt. Så nummer to er, visualiser målet, altså visualiser, at du har lavet forandringen, at du er der, hvor du gerne vil være. Og nummer tre er, lav en plan, evaluer den. Lav en ny plan, og så gør det med en god portion kærlighed. Det første råd, det her med at formulere dit mål positivt, formulere din forandring positivt, det handler om, at for det første er det her med at sætte et positivt mål fuldstændig essentielt i coaching. Fordi det, vi har fokus på, det får vi mere af. Og ofte, når vi vil lave forandringer i livet, så kommer de jo fra et smertefuldt sted. De kommer fra et sted, hvor du godt ved, hvad du gerne vil væk fra. Hvad du godt ved, hvor du gerne vil holde op med. Du vil måske gerne skifte branche. Du er virkelig træt af dit arbejde. Du vil gerne holde op med at spise så meget slik, eller drikke så meget kaffe, eller drikke så meget vin, eller du vil gerne holde op med at være vred og træt. Men hvor er det, du gerne vil hen i stedet for? Fordi så længe vi har fokus på det, vi gerne vil holde op med, så er det simpelthen det, vi får mere af. Så på den måde, så skaber vi vores eget liv. Så når du sådan tænker, okay, men jeg vil gerne holde op med at være så, nu taler jeg bare om mit eget liv, sådan mit tema i mit liv har været, jeg vil gerne holde op med at være sådan træt, holde op med at være sådan inaktiv. Okay, men hvad er det så, du gerne vil i stedet for? Jeg vil gerne være stærk. Jeg vil gerne være i god form, jeg vil gerne være i mit livsform, jeg vil gerne holde mig langtidsholdbar. Okay, men så have fokus på det. Bare en af delene. Hvis du gerne vil holde op med at være vred og træt, hvad er det så, du gerne vil i stedet for? Vil du gerne have overskud? Vil du gerne være et menneske med energi? Hvad er det, du skal have fokus på, som ligger herover i stedet for herover? Fordi så begynder vi helt automatisk at se ting i livet, som kan understøtte det. Og nu er vi også godt hjulpet af algoritmer, men du kender det måske, det her med at tænke, okay, men jeg skal ud og se på en ny bil, jeg kunne godt tænke mig, den var gul. Og så lige pludselig ser vi gule biler over det hele. Og så er der jo algoritmerne, der også støtter det, men det er en helt anden snak. Så det er det første, formulér dit mål positivt, så du begynder at dreje dit fokus hen imod det, du gerne vil have mere af i livet. Den forandring, du ønsker. Noget andet er, at tal om dit mål positivt. En ting er, at vi formulerer det positivt, men bliv også ved med at støtte dig selv i at gå hen mod målet ved at tale positivt omkring det. Og igen et eksempel fra mit eget liv. Jeg har i mange år haft et ønske om at løbe, og det kan jeg jo godt formulere positivt. Jeg vil gerne kunne løbe 5-10 km med lethed. Men når jeg sådan skulle ud og løbe på turen, så begyndte stemmerne op i hovedet og selvtalen at være sådan et puha. Ej, jeg ved bare, at det bliver hårdt. Og ej, altså, det er bare hårdt at komme i gang med at løbe. Så jeg talte ned målet. Det kan godt være, at jeg havde formuleret det positivt, men i situationen, så begyndte jeg simpelthen at tale dårligt om det. Og det er virkelig ikke, fordi vi sådan bare skal strø sukker på og glimre og så sige, nej, hvor er det dejligt at komme ud og løbe. Men kombiner det, så du må gerne sige, jeg ved, det bliver hårdt at komme ud og løbe, men jeg gør det, fordi at jeg vil gerne være sund, jeg vil gerne være langtidsholdbar. Der er faktisk en højere mening med, at jeg har valgt at gøre det her. Fordi så taler vi det op, vi er stadigvæk realistiske, men vi begynder ikke at tale vores mål ned til noget, der i virkeligheden bare er ubehageligt og træls, og noget, vi ikke rigtig har lyst til at have med at gøre. Så formuler dit mål positivt, og tal positivt om det. Det næste gode råd til dig, der gerne vil skabe en forandring i livet, og gerne vil have succes med det, det er, visualiser dit mål.
Forestil dig, sæt dig et stille sted, luk øjnene, og så forestil dig, at du allerede er der, hvor du gerne vil være i livet. At du allerede har skabt den forandring i livet, som du ønsker dig. Det behøver alene at tage 5 minutter. Det må gerne tage længere tid, men bare sådan helt kort tid. Og hvis du har lyst, når du sådan har set dig selv for dit indre øje, være det menneske, have opnået det mål, som du går og drømmer om, så hvis du har lyst, så lige tage et øjeblik til at skrive ned, hvad var det, du så for dit indre øje. Og det her med at visualisere målet, visualisere dig, være der, hvor du gerne vil være, det ved vi virker. Det er brugt i overvis inden for præstationsverden, for sportens verden. Og vi ved, at når vi visualiserer, så er det nøjagtigt de samme områder, der aktiveres i hjernen, som når vi rent faktisk gør det, vi visualiserer. Ikke lige så kraftigt, men derfor så ved vi, at det virker. Så visualiser det, det er også en virkelig god måde at opretholde motivation i en forandring. Mit sidste råd til dig, der vil skabe en forandring i livet og gerne vil have succes med det, det er, lav en plan. Evaluer den, og så lave en ny plan. Og jeg gør simpelthen det, at jeg gør det hver eneste søndag. Ser tilbage på, altså hvis vi tager mit motionsmål, så ser jeg tilbage på, hvordan er det egentlig gået med at motionere. Lige nu, i den her uge, så kan jeg sige, at det er ikke gået særlig godt. Så kigger jeg på det søndag og ser, okay, men i forhold til den plan, jeg lavede sidste uge, har jeg så overholdt de aftaler, jeg lavede med mig selv i den her uge, må jeg sige, nej, det har jeg ikke. Okay, men hvordan skal det så se ud i næste uge? Hvad er det, der har gjort i den her uge, at jeg ikke har overholdt de aftaler, jeg har med mig selv? Er der noget, altså har jeg sat nogle mål, der var lidt for ambitiøse? Så skal der justeres lidt. Det er trods alt sjovere at lave en plan, som man rent faktisk holder, end en urealistisk plan, hvor du alligevel sådan svigter dig selv lidt. Og så laver jeg en ny plan. Og så gør jeg det med kærlighed. Fordi det her, det er ikke tanken, at du skal piske dig selv og skælde dig selv ud her og sige, at åh nej, altså hvorfor, og nu gjorde du heller ikke det. Det er en måde at holde snuden i sporet, men det er ikke en måde at skælde ud på dig selv. Det er ikke tanken. Så det er den måde, jeg arbejder med forandringer i mit eget liv. Formuler dit mål positivt og tal positivt om det. Bliv ved med at holde gejsten oppe, ved ikke at tale det ned, men tale det op. Hold fokus på, hvorfor er det, du har det mål? Hvorfor er det, du vil skabe den forandring? Visualiser målet. Tag et øjeblik hver eneste dag eller nogle gange om ugen til lige at visualisere, at du allerede er der, hvor du gerne vil være. Skriv ned lidt bagefter. Og så lav en plan på ugebasis. Evaluer. Lav en ny plan og gør det med en god portion kærlighed til dig selv. Og prøv det. Det virker for mig, og det bliver sådan en hel måde at være i verden på. Det her med, at det her, det er som sagt noget, jeg gør hver eneste uge. Formulerer et mål, hvad er det, der er vigtigst for mig i den her uge. Visualiserer det i løbet af ugen. Og laver en plan. Evaluerer, laver en ny plan. Rigtig god fornøjelse med det derude. Og tak for nu.